Vi skal nu se på, hvordan man uploader billeder til Timerime til sit billedarkiv, og hvordan man lægger dem på tidslinjen. Vi starter med at finde vores Jellingsten og trykke på Edit, så vi kan redigere den. Og vi ruller ned, og vi kan se, at så har vi vores tekst fra før. Vi trykker på Image, Add Image. Så kommer vi ind i vores billedarkiv. Der kan vi se, at der er allerede lagt et billede ind fra starten af. Og vi kan uploade en fil ad gangen, eller vi kan uploade flere. Nu nøjes vi med lige at uploade en ad gangen. Klikker på gennemse. Og så skal vi have fundet et billede af Jellingstenen. Der var et der. Trykker på åbn. Og trykker på upload. Så kan vi se, at nu har vi både et billede af Jellingstenen og Martin Luther. Vi snupper lige et mere, fordi vi skal bruge et billede mere af Martin Luther. Igen klikker på gennemse, og vi har et billede af Martin Luther der. Trykker på åbn, trykker på upload. Og klikker væk her, og så har vi vores 3 billeder. Hvis det er, at vi ønsker at slette et af billederne på et tidspunkt, så klikker vi bare her, og så får vi så nogle muligheder, blandt andet delete. Det skal vi ikke gøre nu. Nu skal vi bruge vores Jellingsten, som vi klikker på her. Og nu kan vi se, at den er kommet ind her, så vi trykker på save. Og vi kan se nu, at nu er Jellingstenen kommet op og ligge i vores tidslinje. Lad os prøve at få sat nogle billeder ind af Martin Luther. Trykker på Edit. Og trykker på Add Image igen. Og vælger så billedet her til det lille billede på tidslinjen. Vi kan så også godt vælge og så have et billede hernede i vores tekst. Det gør vi ved, at vi trykker på den knap her, hvor der står Insert Image. Det gør vi nu. Og vi får igen vores bibliotek frem. Og vi trykker på den her. Så kan vi se, at nu er vores billede af Martin Luther kommer ned i beskrivelsen. Vi skal selvfølgelig huske at gemme vores ændringer. Så nu kan vi se om et øjeblik her på tidslinjen, at vi har vores billeder, og vi kan se, at hvis vi klikker på Martin Luther, så står der nu Includes Multimedia Content. Vi prøver at klikke på den en gang, og så kan vi se, at sådan her kommer det til at se ud, når det er, at vi bladrer rundt vores tidslinje. Vi har først det billede op fra tidslinjen her, og så har vi så i beskrivelsen, der har vi så det andet billede, vi sætter ind.